Skoda har ikke noget at gøre med bilmærket Skoda, men er en forkortelse for det, der hedder skolernes databaser. Det er en række forskellige databaser, som er meget anvendelige for jer i skolen. En af dem er Faktalink, og det er den, vi skal se lidt nærmere på nu. Faktalink finder man på faktalink.dk. Faktalink er en samling af mere end 500 artikler, som løbende bliver opdateret, og så er der tusindvis af links og henvisninger til andre steder på nettet. På forsiden kan man se, hvilke nye artikler, der er på vej. Det står faktisk også herovre i højre side. Og man kan også se, hvilke aktuelle temaer, som er tilføjet i den senere tid. Artiklerne er skrevet af bibliotekarer og journalister, og de er skrevet i et sprog, så de kan forstås og bruges af folkeskolens ældste elever og gymnasieelever. Når man skal i gang med at søge på Faktalink, så kan man enten søge under emner, eller man kan gå ind alfabetisk fra A til Å og søge i artikler, eller man kan gå ind og søge under temaer. Når man går ind på emner, så bliver de vist alfabetisk. Der er mange forskellige emner, f.eks. 2. verdenskrig, børnearbejde, fodbold eller folketingsvalg. Hvis man går ind under artikler, så er de også listet op alfabetisk. Men i modsætning til emner, så er det kortere og mindre ting, der bliver behandlet i artikelsamlingen. For eksempel kan man her finde Anne Franks dagbog, hvor man over i emnerne kunne finde hele 2. verdenskrig. Et tema kan indeholde mange forskellige emner, så det hjælper med at få et overblik eller en ny vinkel på store emner.